For at sikre, at Norden bliver den mest integrerede region i verden, så skal vi insistere på, at de mange initiativer, som vi laver i Norden og for Norden, rent faktisk er initiativer, som har en effekt og som har en betydning for vores befolkninger. Der er mange konkrete områder, hvor vi skal styrke samarbejdet, men først og fremmest så skal vi gøre os klar til at træffe hurtigere og mere effektive beslutninger om at samarbejde mere og integrere Norden bedre. Jeg mener, at vi skal indføre direkte valg til nogle af pladserne i Nordisk Råd, så vi hver 4 år får en debat i hele Norden om, hvem skal sidde i Nordisk Råd, og hvad skal de beslutte. Og når Nordisk Råd så beslutter noget, så skal det ikke bare være noget, man kan putte i en skrivebordsskuffe. Så skal det være beslutninger, som landenes parlament er forpligtet til at tage op. Der er faktisk mange udfordringer. Først og fremmest så er det sådan, at der er krig og ufred og uroligheder i hele verden. Det påvirker vores grænser i Norden, så derfor skal vi både kigge indad, men vi bliver også nødt til at kigge ud af. Det andet, det er grænsehindringer for helt almindelige mennesker med helt almindelige jobs. Et af de største problemer der, det er skattemæssige problemer, hvor man kan risikere at blive beskattet i 2 lande. InfoNorden gavner den fri bevægelighed i Norden ved at give god information om helt konkrete flyttesituationer, arbejdssituationer, eller hvis du skal ud og studere i et andet nordisk land. Vi giver faktisk information fra det øjeblik, du bliver født, til det øjeblik, du dør, så længe du gør det på tværs af de nordiske grænser. Folk kan også stille direkte spørgsmål til os via vores webside, og så får de svar mere konkret om deres situation. Og hvis de støder på problemstillinger, så kan de rapportere dem ind til os, og så løfter vi dem videre ind til det nordiske arbejde og de nordiske regeringer, for at se, om der er muligt at løse det, så det bliver en smooth region for de nordiske medborgere. Tillykke med de 25 år til InfoNorden. InfoNorden bidrager hver dag med kloge svar på spørgsmål om den lovgivning, vi har i Norden. Og det vil der være brug for i mange år endnu, for vi er 8 lande med forskellig lovgivning, så der er brug for god hjælp.